Yes, godmorgen igen. Min morgenvideo er ved at være klar til våkne. Så klokken er 10:10. Men det kunne man så ikke. Man kunne ikke køre de der Steam-spil fra en ekstern USB-key. Nej, fordi en USB-key og en, nok ikke en hard og en SSD har det stykke det samme. Så der er et eller andet, der gør, at man ikke kan gøre. Jeg fik sådan en fejlmeddelelse på Steam og noget, der kunne ikke lave et eller andet midlertidigt buffer. Men den er også i vejen, den der nu. Den stikker sådan ud der, hvor computeren skal stå. Men det virker så, og jeg kan godt gemme mit gamevideo på den der. Det skulle så bare være den der, men den sad i vejen, den der, når den stikker ud den vej på et tidspunkt. Går jeg forbi her og river det hele ned. Så, men der er jo 256 GB på, så tænk på, at jeg kunne tage 256 GB video og lige få lagt på. Kunne gøre det. Så man skal lige pusse næse med næsdrypper. Men det blev sent, fordi jeg rodede med det der. Så blev jeg kom 2:30 i nat og sov og sådan, fordi jeg kan godt lide at lige gøre færdigt det, jeg har lavet. Så jeg ikke vågner op og skal uploade en masse video fra i går. Jeg kan godt lide at afslutte min dag med at få uploadet og begynde at uploade det video. Jeg har lavet i løbet af dagen, inden jeg vågner op til en ny dag. Så jeg vågner op og har 10-20 videoer, jeg skal sidde og uploade. Jeg har gjort mange gange. Det er ikke så rart at vågne op til en masse fyldte hukommelseskort. Og vågne op til 20 videoer, så laver jeg en morgenvideo af en mulighed, så har jeg en masse videoer oveni også. Jeg skal lige logge på her. Som sagt, lige forsøge at komme op. Men at du så har været den anden der, for den er lidt mærkelig. Den der X-Split Gamecaster er mærkelig, når jeg prøver at skifte. Jeg prøver at skifte drevet, så den skal gennem video på den der, det er jo hurtigere. Så. Men den er også i vejen, den stikker ud her. Stop. Jeg kan lige finde 260 GB video, men der er noget spil, som ikke for Steam, som ikke vil afinstallere her. Så jeg stopper bare i går, fordi jeg simpelthen på træt til det rode. Hvad er de problemer med det her nu? Så må jeg så bare slette det fra. Det er min Cities Skyline spil, vil ikke afinstallere. Egenskaber. Den har 14,8 GB. Afinstallere. Det har den så gjort. Og jeg skulle så have afinstalleret alle de der spil på mit Steam, jeg tjekkede i går. De skulle så være afinstalleret, altså må lige tjekke igen alle sammen. Klokken er 10 nu, og min morgenvideo skal lige offentlig også. Så jeg bare lige lave en ekstra video med det der. Jeg tænkte på at lige gå et bad også lige om lidt. Så jeg uploader ikke den her nu. Så min morgenvideo. Ja, så min morgenvideo offentlig. Det der er næste 100 dage er vigtigt. Det er så dag 76, så næsten min YouTube-penge kommer i morgen jo.
Så man kan godt fortsætte, fordi de andre dage er altså også vigtige helt ind til, til maj måned, så, fordi det er minuspenge. Ja, det er så dag 100, de der dage, der er vigtige, men så få dage efter kommer min YouTube-penge. Og så betaler jeg regninger igen til marts. Og så har jeg og lidt overskud dem, og så skal jeg jo så starte forfra, så skal jeg gennem marts også, så det er jo så også vigtigt, og i april måned har jeg jo som 0 kroner, eller minus, maj har jeg minus igen, så det er jo vigtigt, at den lille opsparing, jeg har nu, den skal jeg altså også have, når jeg kommer helt til slutningen af maj måned, skal jeg have om 3 måneder. Så det er vigtigt, at jeg kommer frem til maj og får betalt alle de regninger, får betalt min elregning. Fordi så har jeg 3.000 kroner mere om måneden end juni, så skal jeg nok klare den, og har så mange penge ekstra. Skal jeg nok klare den. Så, men på lige at strække tiden, inden jeg sådan en ekstern harddisk koster 1.000 kroner. For at lige strække tiden lidt mere, så kan jeg lige så godt fylde den der op. Jo, der er 256 GB på den der. Så jeg fik logget på der, men jeg vil lige tjekke. Jeg skal lige tjekke igen, hvor meget der ligger på den der USB-kører. Der skulle så ikke være nogen, der er ikke nogen spil, som kører der nu. Jeg skal lige åbne med en stifinder. Jeg sletter vi nogle tomme. Skal vi så se, bare overført noget video. På den der, jeg ved ikke, om man kan gøre at sætte den til, men jeg har sådan en USB-key her. Nej, jeg har en USB-hof her. Jeg ved ikke, om jeg bare kan sætte den til der. Jeg kan prøve at ved det. Denne PC, så sætter vi den til min USB-hub, den her ekstern harddisk. Det vil den godt. Det bliver så et G-drev. Og så finder vi lige, der 256. Åbner vi lige, hvis de finder mere. Vi kan se, der er 237 GB på den der. Så vi skal finde 236 GB. Der er det der danske video med mit Train Simulator. Lad os prøve at finde. Det er ikke så vigtigt, hvis jeg ikke mister det. 163. Egenskaber 231. Tæt på lige på en mere video. 234. Og vel en mere. Ja, 238, det bliver for mange. 234 GB, lad os prøve at så kopiere. Kopiere og så prøve at indsætte F-drev, det der. Sæt ind. Det er bare ikke altid, den vil kopiere det gerne, så jeg synes, som om den godt vil.
nu. Der sker der i hvert fald noget. Så det kan godt tage en time eller sådan. Nej, den kopierer så nu. Kopierer så 236 gigabyte over der. På den der, så må jeg tømme den igen, jo. Så lidt fik jeg ud af, nej, den er i vejen, den er for simpelthen stikker ud allerede nu her, når jeg går frem og tilbage her. Nej, den står på 1% nu, så det vil den godt. Så jeg skal købe så sådan rigtig en SSD extern harddisk. Jeg har kigget på sådan en Kingston X2000, som har lidt ekstra høj læser skrivehastighed. Men det er sådan en ekstern SSD harddisk. Dem interne, de er så vist meget hurtigere, man kan få. Så man kan ikke få de der lynhurtige til ekstern, som sidder på, den sidder så på den der USB-C. Så, men det kan jeg jo købe, jo, men det er jo så 650 kroner. 650 kroner eller 1000 kroner, så. Så men jeg skal også have sådan en, jeg vil hellere, sådan en koster 1000 kroner, så jeg vil hellere få købt sådan en. Men det kunne man så ikke, man kan ikke bruge sådan en USB, man kan ikke bruge sådan en hurtig, sådan ekstra hurtig, og den har så mellem 900 og 1000 megabyte, man kan ikke bruge den til at, som en harddisk til Steam-spil. Man kan nok andre programmer, men Steam kunne ikke lide det. Steam fik noget fejl med det, så den ikke kunne lave en anden buffer, et eller andet mærkeligt program. Der kunne ikke gøre noget på noget, den ikke kunne gøre på harddisken. Så men der er sikkert små, man kan måske små programmer, man kan sådan exe-filer, kan man sikkert godt køre. Man kan installere, når for eksempel du har en kopi af Windows 11, man kan installere programmer fra sådan USB-key. Man tror ikke, du kan bruge for eksempel USB-key til at køre et styresystem. At du kan installere Windows 10 eller sådan noget på sådan USB-key. Altså, nemlig at et styresystem, et program kører sådan noget. Så jeg også lige vågen. Jeg skal også i bad og bænge sådan noget.